cykle med mig i skole. Så jeg starter med at tage min cykelhjelm på, og så finder jeg lige min cykelnøgle. Jeg fik også lige cykelhjelm på, og jeg fik også lige fundet min nøgle. Og så tænker jeg lige, at jeg vil tage min skoletaske på. Sådan der, nu vil jeg lige tage sko på. Jeg glemte lige at tage sokker på. Så ses vi. Sådan der, så vil jeg lige tørre min cykel, fordi den er våd. Sådan der, nu vil jeg egentlig bare cykle lidt ned, for jeg kan ikke filme imens. Okay, så nu er jeg i gang med at cykle, og det kan lige det her filme, fordi man må ikke. Så ja. Jeg kan egentlig også godt filme sådan her, men altså jeg har stadig ikke sådan en rigtig fin sagt. Ja. Det, der kommer en pakke 2, når jeg er i skole. Så når den her slutter, så ved jeg, at der kommer en pakke 2. Og det er, når jeg så er i skole. Og det er også på